Nu har jeg gået ind på hjemmesiden, og for at komme ind og redigere i den, så skriver jeg lige vp-admin, og så skråstreg, og så kommer jeg ind på det her login. Og der har I allerede fået jeres login-detaljer, så dem bruger I bare og logger ind. Når vi så er inde her, så ved jeg ikke, om I kan huske det, men altså det, som vi i høj grad skal bruge, det er Pages. Det er der, hvor alle jeres sider er, så vi går ind i Pages. Når vi er inde i Pages, så har vi alle siderne liggende her. Og så kan man så gå ind og redigere. Nu tager jeg først den, der hedder Kiropraktisk Klinik Hårby, som er jeres forside. Og her der går jeg ind og så siger Edit with Elementor. Fordi det er den editor, vi bruger. Så Edit with Elementor. Så kommer man ind i Elementor. Og herover der kan vi ligesom se alle de forskellige sektioner, og dem kan man så folde ud. Og som I også så, at jeg gjorde, hvis man vil ændre teksten på dem for eksempel, så kan man bare lige dobbeltklikke på den, så bliver den sådan blå. Så kan man simpelthen ændre teksten. Så hvis I synes, det er nemmere at navigere rundt i, og I vil give dem nogle navne, så gør I bare det. Og hvis det er, man kan finde dem både her i den her structure, men I kan simpelthen også gå ind og markere overskriften eller underoverskriften her, hvis I skal rette i det her. Så hvis vi nu forestiller os, at vi gerne vil rette i den tekst hernede, så har jeg lige markeret den op, og I kan se, at den også kommer frem herover. Så nu har jeg markeret den op, og så kommer teksten frem herover, og jeg vil anbefale jer altid at rette teksten her. Fordi at så er vi sikre på, at vi gør det rigtige. Så herinde der retter I teksten til, og når I er færdige med at rette den til, gør I sådan her, så går vi herop, og så siger vi publish. Og I skal være sikre på, at I ikke er kommet til at rykke rundt på nogle ting eller noget, når I siger publish, for så tager den selvfølgelig den nye side og publicerer. Så man siger publish, og så er den klar til at komme ud. Det man så lige kan gå ud og sige, det er, at man kan sige preview changes, så kommer der simpelthen et nyt side op, og hvor man så kan se de ændringer, man lavede. For at være sikker på, hvis det er sådan, vi snakkede om det her med, at det skal, hvis det er en ændring, der skal ud med det samme, det kan være åbningstider eller et eller andet, så går man herop, og så siger man clear cache, og det gør man bare ved at trykke her. Så sørger den for ligesom at slette alt, så alle der kommer ind nye på siden, ser det her site, og ikke en eller anden gammel kopi, der ligger inde i deres system. Så det kan man lige gøre her. Og man kan også sige clear CDN, så har man ligesom, så er man sikker på, at det hele vises som det skal. Så snakkede vi lidt om det her med at så skifte billeder, og det er sådan set ligegyldigt hvilket type billede det er, men man kan lige stille sig ind her, markere den her op, og den ligger herinde i style, og der kan I se billedet, så klikker vi bare der, så åbner den mediebiblioteket, hvor man kan gå ind og finde det billede, man gerne vil. Hvis man mangler billeder, nu kan vi se her, der er alle de gamle billeder, som er uploadet. Hvis man vil have nye billeder ind, så er det her, hvor man siger select files, så kommer der et vindue op, som med jeres computer et eller andet sted, og så kan man så finde det billede, man gerne vil have og uploade. Så skal jeg lige herned og sige cancel. Og så uploader den det, og så kan man tage det. Sørg for, det står også her, maksimum er, ja det står der faktisk, det skal I slet ikke tage. Det her det er maksimum upload, og det skal vi slet ikke bruge. Det må helst ikke være over 500 kilobyte. Nu står der megabyte her. Det må helst ikke være over 500 kilobyte, altså en halv megabyte, og allerhelst under det. Så vær lige opmærksom på, når I lægger billeder ind, fordi hvis de er for store, så kan det simpelthen sløve siden alt for meget, og det betyder noget i forhold til jeres Google rank. Så vær opmærksom på, når I lægger billeder ind, at det ikke bare lige er et, I har taget, men I har fået reduceret størrelsen på det. Nu kunne vi jo sådan set godt gå ind og så slette det her, for I har jo ikke jul og nytår mere, så den tager jeg lige og fjerner. Og tager den, og hvis du får brug for
den kan vi så, den kan vi jo sådan set godt lade stå, fordi det er jo meget rart, at når folk kommer ind, og så ser de, at der stadig er hjælp at hente på helligdage. Og hvis man klikker her, så ringer man til kiropraktorvagten. Vi skal så lige over her. Klik. Klik. Hvor har vi den henne? Der. Sådan, så kommer vi ind i de her slides. Og så fjerner vi glædelig jul og godt nytår, for der er der ikke nogen grund til at have den mere. Og så har vi kun kiropraktorvagten og AOF-kurser, og der kan I jo selvfølgelig tilføje nogle flere. Og hvis I vil tilføje, så kan I gå herind, så kan man gå herhen, og hvis det var, man gerne vil have en anden farve ind, så går man ind her, og så vælger man en anden farve, hvad end man gerne vil have. Så kan jeg lige se, om den, hvad farve den bliver. Nej, undskyld. Det er helt tosset det her. Sådan. Det er hernede selvfølgelig. Her skal I vælge farve. Og der er det vigtigt, at I går ind og lige ændrer gennemsigtigheden. Det er altså hernede på den her slider her, hvor I kan se, at der ændrer den altså, at den er gennemsigtig, som I kan se der. Så det er bare det, I ved. Og content er selvfølgelig der, hvor I ændrer overskrift og tekster. Og link til, hvor den end skal føre jer hen. Og det her, det er stedet, hvor man selvfølgelig vælger billeder. Og igen kan man bare vælge et billede herfra. Eller man kan uploade selv. Og så kommer den ind, lige så snart den er gemt. Nu sletter jeg den, for den skal I selvfølgelig ikke bruge til noget. Men sådan. Så siger vi publish. Så er den rettet. Så var der noget med en knap, hvis man gerne vil have en knap et nyt sted eller et eller andet, så kan man altså faktisk bare tage og kopiere den her, så man holder sin mus her henover, og så højreklikker man og siger kopier. Så kan man tage den og flytte den, copy, så kan man i princippet gå herover og så sige, at jeg vil gerne have den sat ind her. Igen højreklik, og så siger vi paste, så kommer den ved siden af her. Eller der var også det, at hvis du bare godt kan lide stilen, så nu har vi kopieret stilen af den her, og stadig bare sagt copy. Hvis vi så gerne vil hernede og så sige, at den stil vil vi gerne have kopieret ind hernede, så kan vi igen venstreklikke, så kan vi sige paste style, og så kommer den til at ligne den samme knap som heroppe. Kører den lige tilbage til den gamle. Så det var nogle af de ting, der var omkring det her med at skifte billeder og tekster. Der er lige lidt andet her inde i de her gallerier. Hvis der er rigtig mange billeder, der kan man simpelthen, når man stiller sig ind her, man er i galleriet, så åbnes galleriet herinde. Og her der kan du så add to gallery, så du putter flere billeder ind, eller du kan slette nogle af de billeder, der ligger i galleriet. Der skal I selvfølgelig have et nyt billede ind af jeres nymalede klinik, og sådan nogle ting. Og så kan man så indsætte det, så den har flere eller færre billeder. Dem kan man justere her, så hvor mange rækker du gerne vil have, og hvordan det ligesom skal sættes op. Og der skal I selvfølgelig altid huske at gå op og tjekke, hvordan ser det så ud, når vi kommer over på tablet, og når vi kommer over på mobilenheden, for at være sikker på, at det ser ordentligt ud, for det kan komme til at se helt tosset ud. Så det var det her med de forskellige sådan, billedtyper. Så var der links hernede. Her der har vi jo en hel række af links, og der kan de se, at de ligger i sådan et grid. Og det grid, når man går ind på det, så kan du se, at den har 12 kolonner. Og det vil sige, at der er 12 logoer her, jeg har sat ind her nede under i sådan nogle billedformat. Så hvis I får færre eller flere eller noget, jeg tror faktisk ikke, der kan komme flere end 12 ind. Jeg tror, det er max. Og ellers så kan man sætte det i 2 rækker eller sådan noget. Men når man så har et billede inden, lad os sige den her,
Region Syddanmark. Nu er der jo et specielt sted, hvor man kommer ind, når man klikker på den her, og det er jo en artikel hernede, kan I se, om stærk ryg. Derfor så har jeg været inde og lave en custom caption nedenunder, så man kan se, okay, det er Region Syddanmark, og det handler om stærk ryg, så har jeg bare lige sat det ind hernede. Hvis det ikke er nødvendigt, så kan man bare lade være med at have noget caption her. Custom caption, som vi havde på den anden her. Men sæt linket ind hernede, så man kommer derhen, hvor man skal. Og slette, det er selvfølgelig bare, hvis man ikke vil have den mere, så kan man bare sige delete her. Altså højre, nu skal jeg lige se, er det når det er på en mus. Er det højre klik eller venstre klik? Jeg mener, det hedder højre klik. Så åbner den her, og så hedder det altså delete. Så fjerner den. Og så vil den selvfølgelig være en mindre her, så det er vigtigt, at man så laver gridet på 11 i stedet for 12, så det stadig ser pænt ud. Så det var sådan lige en lille intro. Husk at publish, når I har lavet nogle ændringer, og tjek lige op på det. Og at der ikke er noget, der er blevet flyttet rundt eller et eller andet. Lige nu ser det lidt skørt ud, og det er selvfølgelig fordi, den har taget rigtig meget af billedet, kan man sige, herude i venstre del, som er menuen og sådan noget, så lige så snart du kommer over og så ser den herover, så vil den se anderledes ud, fordi den selvfølgelig er bredere. Det kommer lidt an på, hvad størrelse skærm man sidder på. Så det var det for nu.